Hvis du har problemer med et projekt, der er låst eller spærret i C5, så har vi på C5 Online lavet en lille kørsel, der hurtigt og let åbner det projekt op igen. Du skal klikke ind på projektmodulet, klikke ind på periodisk, og så klikker du på ophæve spærret projekt. Så vælger du projektnummeret, klikker OK og skriver start. Projektet er nu åbnet og frigivet, og du kan arbejde i det igen.